Når det gælder om at aflaste kloakken, er et regnbed i haven en rigtig fin løsning. Det kan tage imod vand fra taget, terrassen eller indkørslen, og det er en fornøjelse at se på. Og så er et regnbed nemt at anlægge. En anden mulighed, som også er dejlig at se på, er at få et grønt tag. Et grønt tag sørger for, at regnvandet enten fordamper eller holdes tilbage på taget, så kloakken ikke løber over, når det regner stærkt. Det ser flot ud, og så isolerer det også huset. En tredje måde at aflaste kloakken på er ved at få en faskine. Det er i praksis et hulrum i jorden, som vandet fra for eksempel husets tag kan samle sig i, hvorfra det stille og roligt siver ned i jorden. Det er også en nem løsning, som sørger for, at kloakken ikke så let løber over, når det regner kraftigt. En grøft langs med vejen er også en god måde at spare kloaksystemet for store mængder regnvand på. Grøfter kan være dybe eller flade, alt efter hvor meget vand de skal kunne tage. Se mere om det i de 14 eksempler på gode regnvandsløsninger, som du finder nedenunder her på siden.